Vi siger godmorgen fra Udrontani, torsdag den 24. august. Jeg er ved Nongbadjak Park, og er lige kommet ind til morgenmøde. Som man kan se her, så er hele stakittet fyldt op med morgenmøde. Rigtig lækkert. De sidder rigtig og hygger sig. Det er jo lækkert at se. Vi har en himmel, der er fyldt op med dyner. For at sige det, som det er. Dynelarsen er kommet tilbage til Udrontani her i nat. Vi har haft strømsvigt fra klokken 2 i nat til klokken 5:30 i morges. Så Steffen har bøvlet og brugt helt vildt over. Det var for varmt, for varmt. Jeg kan ikke sove. Pisse i sjæl, når de tager strømmen om natten, når unger de er vant til at sove i det her i sin rum. Så er det altså, tænk dig, om natten, der er det så varmt i Thailand lige nu, at ungerne de kan faktisk ikke sove, hvis der er sådan, de ikke har aircondition. Det er forfærdeligt, men det er sandt. Her har vi de dejlige udonduer. Vi har restauranterne over i bag. Så har vi Kata Stakittet. Og så har vi Kuke Stakittet. Vi går lige over og kigger en gang. Vi har træer og folk, der har været på vandretur inde i Nongbadjak Park. Klokken er jo ikke andet 20 minutter i 8 i dag. Det er tidligt på i dag, og vi har hej, vores store krukker derovre, der stadigvæk er fyldt med vand. Det er jo stadigvæk regntid i Thailand. Og regntid i Thailand, det betyder jo selvfølgelig ikke, at det regner hele tiden, men det regner mange gange om natten i Udon, på nuværende tidspunkt. Vi går lige hen og kigger, om vi kan se en fisk. Har vi nogen fisk? Nej, det er småt med bølger. Der er jo ikke nogen krummer dernede, de kan spise. Så gemmer de sig. Så er de ude at lede. Og det er jo ikke unormalt. Så jorder de rundt for at finde den næste krumme. Jeg kan se nede i kanten dernede. Der står der rent faktisk en fisk. Det gør der næsten altid. Det er den der malart, det hedder Badu. De står nede ved trappen dernede. Se de her katamorer, de har jo nærmest besat den trappe herovre for at være sikker på at være med til at få noget. Så de er sgu ikke flytte sig derfra da. Der er lige så stille i Udon, som jeg kunne se på Nai Hans video der nede på Google. På den aktive samme måde har vi lige så stille vejr her, som han kunne placere nede på Google. Så er der bare den forskel, at vi har jo alle dyrene her, og man kan se, at her strutter det jo af måger. Måger og kondiløbere. Det kan vi være med til her. Så har vi ikke rigtig noget fra i dag af endnu. Det er for tidligt på dagen til at der er rigtig aktivitet. Så jeg vil gå og se om der er noget morgenkaffe klar. Jeg går over og kigger, om der er noget morgenmad og kaffe, og nu er klar til holdet.
Jeg kan lige nå at komme over herinde, jeg bliver blæst ned. Jeg kommer over til vores skønne piger herovre. Og vi siger selvfølgelig godmorgen. Godmorgen. Kaffe, kom på, sæt lige en kaffe. Kom langt dig, når det er her, kom på mig, kaffe. Jamen, det er jo fint gang i køkkenet her. Og det er det, det hele drejer sig om. Det er at få solgt de varmer, der er forberedt på sådan en dag her. Og det er de her store skåle her med suppe og rissuppe. Jeg vil begynde at se, hvordan fonden har fundet et sted, hvor vi vil sidde og hygge os og få en sted. Det her det er navnet for restauranten. Og restauranten ser sådan her ud. En hyggelig lille morgenmadsrestaurant. Og her står Holms spejlæg og brød. Fanger lige min kaffe. Ellers var det lige ud at sige, det var alt for mig her torsdag morgen inde i Uderåen, Tarni by. Og så ses vi op ad dagen, lige så snart der kommer et eller andet, der skal filmes, forklares eller oversættes, så vi kan få belyst hele samfundets gørmål her i Thailand og i Uderåen, Tarni her. Hermed vil jeg så sige, at I har en god dag, og dem i Danmark, fortsat sov godt, og så ses vi. Og sådan så er det i overskyet, byenlarmen har lagt det hele tunge katalog derop, så kan vi godt være gode ved konen, for konen, hun er guld værd. Vi ses. Hej.